This month, churros will be made. Første punkt. Varmt vand, sukker, vaniljesukker, salt og smør op i en gryde til massen begynder at boble. Hvor er det henne? Eller til at holde noget stille. Er det der, man skruer ned? Ja. Trin 2. Tag massen af varmen og tilsæt den. Bliv ved med at røre, indtil dejen er glas. Okay, nu skal melet vil sige, at kraftig omring. Det skal altså, det næsten ikke kan være bedre. Rør nu et æg i dejen ad gangen, og bliv ved, indtil dejen er blød og længe. Det er ikke ligesom how to base. Er du klar? Nej, helt hvor er det i? Kom så. Kollega. Nej, der skal Det er sgu da fordi, det er af i, fordi... Lærligt. Ja, det er bare ikke klar. Jeg har ikke sagt noget, så Hvor blev den af? Det var jeg sagt, jeg lavede. Og så hældte jeg olie ud over min båd, og det er fandme. Hvad prøver du på? Vil du kun have bomben? Det er da ikke det der. Hvorfor? Jo, han har jo ikke rigtig i sådan. Den bruger vi.